Velkommen til den her session omkring professionel ejendomsadministration i Business Central og Dynamics Property. Professionel ejendomsadministration, hvad mener jeg med det? Jamen der mener jeg de specielle opgaver, som en professionel ejendomsadministrator har, altså en, der administrerer ejendomsporteføljer for andre i relation til klienterne. Så lad os prøve at gå i gang og kigge på, hvad vi har i sækken. Formålet med den her video, nævnt før, relation ejendomsadministrator klienter. En ultrakort præsentation af os, hvem er Dynamics Property og hvad er vores fokus. Og så kommer vi til den professionelle ejendomsadministrator krav, som man som professionel ejendomsadministrator må have til en ejendomsløsning. Vi kommer til at tale lidt om, måske en kæphest for mig, det der med, at man vil jo gerne ekspandere sin forretning. Og hvordan gør man det? Og det er ikke fordi, at det er fancy, men vi har lige en klient pipeline, så man kan holde fast i de dialoger, man taler med i kunderne. Og det kommer vi til at se i løsningen. Der kommer til at være ret meget demo, og der kommer til at være en fortegnelse over de forskellige sektioner i videoen. Så hvis der er noget, man ikke er interesseret i, så kan man jo hoppe frem til det, man synes er interessant, uden man behøver at se hele mammut-videopræsentationen her. Så slice den op og brug den, som den giver mening for dig. Vi kommer til at tale om noget struktur i Dynamics Property. Vi kommer til at drøfte lidt værdikæder og noget, vi har, der hedder forretningsstyring, så vi kan håndtere mange juridiske enheder inden for et regnskab. Vi kommer til at tale om vores finansstruktur. Vi kommer til at tale om, hvordan man håndterer administrationsydelser, altså den betaling, man får for, når man administrerer sine ydelser, eller når man leverer sine ydelser til de klienter, som man administrerer boligporteføljerne for. Hvordan kan man gøre det? Kommer til ganske kort at tale om kommunikation til klienter. Det bliver mest bare en parentes. Og så opsummerer vi lidt med fordele og ulemper, der ligger i det her. Og det er jo nok her, vi adskiller os lidt fra mange andre. Altså vi synes, at hvert valg rummer fordele og ulemper, og der skal man finde det, der er rigtigt for en. Og det kommer vi til at kigge på her, og så må man jo gøre op, hvor man ligger henne på spektret, fordi vi har forskellige måder, man kan arbejde med et Dynamics Property på. Hvis vi starter med at kigge på en præsentation af os, hvis du ikke kender os, jamen vi hedder Dynamics Property, og vi laver én ting, det er ejendomsadministration på Dynamics 365-platformen i det produkt, der hedder Business Central, som er et af Microsofts økonomistyringssystemer på platformen. Vi har et fokus, det er, at vi laver ejendomsadministrationsløsninger, vi laver ikke transportløsninger, vi laver ikke bankløsninger, vi laver ikke lagerløsninger eller andet. Så vi har et fokus, det er ejendomsadministration. Og der er barren højt, fordi vi også ønsker at løse de mest komplekse scenarier, nemlig det, hvis man administrerer boligporteføljer for andre. I modsætning til, hvis det bare er sin egen ejendom, man skal administrere. Det kan man også i løsningen, og det har vi også kunder, der gør. Så det er mere for at sige, at det her det har en speciel vinkling, den her session her. Mit navn Per Damsgaard Nielsen. Jeg er partner og konsulent i Dynamics Property, og jeg bor lige nede i det der lille blå annex dernede, og ambitionen er jo at komme helt op og sidde op på tårnet deroppe. Nej, det er det ikke, men vi kan gå op og kigge rundt. Vi ligger i Aarhus oppe ved Incuba, og det ligger ved Storcenter Nord og Datalogi, så hvis du er i nærheden, så er du velkommen til at kigge forbi. Det her, vi hygger os, og der er en dejlig udsigt ud over hele Aarhus, 360 grader rundt op for det tårn. Det synes vi er mega fedt. Vores løsning, jamen, den hedder Dynamics Property, ligesom vores firma, og den er efter min bedste overbevisning den eneste dansk certificerede løsning til ejendomsadministration, som har en certificering igen Microsoft AppSource. Hvorfor er det vigtigt? Jamen det er vigtigt, fordi alle vores kunder de kører på den samme kodebase. Så når vi laver en ny ting eller retter noget, så bliver det distribueret rundt til alle. Og alternativet er, at der skal være en konsulent, der sidder og håndbærer de ting, og det er ikke smart, fordi hvor tingene bliver håndbåret, jamen så sker der fejl. Så man kan sige, at vores kode bliver også recertificeret hver gang vi publicerer den igen Microsoft. Så det er sådan en lille mini-certificering, vi får hver gang. Hvis man gør det manuelt, jamen så gennemløber man ikke sådan en certificeringsproces, og kravene til kodning er også højere, hvis man
har en certificeret løsning. Der er simpelthen nogle andre kodekrav, hvordan tingene skal kodes, for at det kan blive certificeret. Og dermed også en opfordring til, at hvis man vælger andre apps, så skal man også vælge certificerede apps til, hvad ved jeg, bankløsninger, dokumenthåndtering eller ja, hvad man nu ønsker. Det er jo sådan, at Business Central er en tilvalgsplatform, hvor man kan supplere med andre ting, man ønsker. Og det skal kunne eksistere på en god måde. Nå, videre. Vi har 2 alternative opsætninger, og det er det bare Dynamics Property betaler, det er ikke alle mulige andre ting. 2 alternative opsætningsmuligheder, en konventionel opsætning og en forretningsstyringsopsætning til 4 plus juridiske enheder. Nu er det sådan, at det her det fokuserer jo professionel ejendomsadministration, så der ligger vi definitivt i den grønne kasse, fordi at som professionel ejendomsadministrator, så får du løbende kunder ind i butikken, der skal have deres ejendomsporteføljer administreret. Og de ligger mange gange i juridiske enheder, så du kommer jo lynhurtigt som professionel ejendomsadministrator til at arbejde med mange juridiske enheder. Økonomisystemer er jo lavet forskelligt. De gamle økonomisystemer, som de gamle ejendomsløsninger var lavet med, de klassiske ejendomsløsninger, man bruger det ord, jamen de har et økonomistyringssystem, der er tænkt til ejendomsadministration. Det er Business Central ikke, og det vil de her nye økonomistyringssystemer, der er på markedet, typisk heller ikke være. Så det, der lidt er udfordringen der, det er data isoleret per regnskab, fordi at det giver en bedre rettighedsstyring blandt andet, og de er bare skabt på den måde, fordi at hvis man har en webshop eller andet, jamen så har man jo et regnskab, der leverer data ned til det her. Og ja, man kan sige, at hvis sådan en dansk løsning har 300 kunder, jamen så er det jo rigtig fint. Jeg tror, at på Business Central er der, jeg tror det er 145.000 kunder, der er på global plan, og de laver alt muligt. Lige fra at de bygger højhuse, til de sælger lægemidler, til de har en webshop, til you name it. Så det er, man kan sige, at hver enkelt regnskab har sin egen lille databoks på den platform. Og det, at man har rigtig mange juridiske enheder, fordi man placerer ejendomme ned i hver deres kasse, jamen det er hvad det hedder. Det stiller nogle store udfordringer til økonomistyringssystemet. Tænk, hvis vi har 100 juridiske enheder, vi skal opkræve husleje, så skulle vi i princippet gøre det 100 steder fra, eller hvis vi bare skulle kigge sådan noget som Liselotte, jamen så åbne 100 kasser, kigge ned i det, hvor er hun henne? Nå, er der nogen, der vil sige, jamen jeg lægger det bare sammen i samme regnskab, og så kan det være, at jeg styrer det som en dimensionsværdi, men dine ting, de skal jo være nummereret fortløbende per selskab, og der skal også stå de rigtige ting på hvert bilag og så videre. Jamen, og de løsninger, der er lavet, jamen de er heller ikke skabt til at håndtere så mange juridiske enheder. Så det at angive bare virksomhedsinformationerne, jamen de er der ikke til så mange juridiske enheder. Og det er det, vi gør i vores. Altså vi bygger bro mellem den her struktur med regnskabsopdeling af data til, at vi har rigtig mange juridiske enheder. Og det ligger godt i tråden med den her formålet med den her session. Det er nemlig den professionelle ejendomsadministrator, som typisk er i sådan et scenarie. Den professionelle ejendomsadministrators værdikæde, den involverer også at finde nogen, som man kan arbejde for. Altså klienter, kvalificere klienter. Det jeg tilbyder, matcher det behov, der er. Kan jeg indfri det behov, kunden har, så vi får en god samarbejdsrelation. Noget kontraktering, hvor man nedfælder tingene, og så modtager man jo den her ejendomsportefølje og drifter den. Og det vil sige, finder lejere, håndterer fraflytninger, huslejereguleringer, huslejeopkrævninger, tvisthåndtering, ja, whatever, sender viseværter ud og så videre. Og det er jo ikke fordi, at vi har et fokus på alle de ting, men i virkeligheden så er det den værdikæde, man har. Vores ligger så mere over på den økonomiske del af de ting. Det er det, vores fokus ligger på. Og så på et eller andet tidspunkt over, så bliver arbejdsrelationen afsluttet. Og de grå, det er sådan set det, der er den professionelle ejendomsadministrators arbejdsopgaver, der sådan adskiller det lidt derfra, hvis man har sin egen ejendomsportefølje. Nu har jeg taget den med, og jeg kommer bare kort til at flashe den, men hvis man er ejendomsejer, jamen så har man lidt en anden værdikæde, ikke? Fordi og skal drifte sine egne ejendomme, så
så erhverver man ejendommen og drifter den. Og det fede er, hvis man er herovre i det her, så kan man mere standardisere sine arbejdsgange. Fordi man bestemmer 100% selv. Herover i den professionelle ejendomsadministrators værdikæde, jamen, hvilke ejendomme, som en klient har købt, det har man måske ikke været med i den beslutning. Han kommer og siger, jeg har de her, hjælp mig med dem. Så kan det være, at de har omkostningsbestemt leje eller noget helt andet. Og så siger du, jamen det passer ikke så godt ind, for jeg administrerer kun lejemål med indeksreguleringer. Det virker ikke på den måde. Man vil gerne have en forretning, hvor man kan tage de kunder ind, der kommer. Så det der også er, fordi at der er den der forskellige artighed, når klienterne kommer, og henvender sig, fordi at man ikke har været med i købsbeslutningen af de ejendomme, og ligesom kunne lave nogle beslutninger, der gør, at ens portefølje er homogen, jamen så stiller der også en stor krav til variabiliteten i den ejendomsløsning, som man bygger på. Og der kig nogle af de der videoer igennem omkring vores reguleringsmotor, hvor fleksibel den er, opkrævninger, hvor fleksibel er det, og du vil finde, at der er ret stor variabilitet i det. Også sådan noget som attributter, hvis man har brug for specialfelter, jamen så er det ikke en udviklingsopgave, så kan brugeren selv opfinde de felter, så man bliver fri for at maltraktere andre felter. Men det er også beskrevet i de videoer, der ligger nedenunder. Så det kommer ikke til rigtig at ramme ind her. Det kommer til at være, hvordan får vi betaling for vores ydelser, og hvordan styrer vi vores økonomi i administrationsfirmaet. Nu springer jeg bare videre fra den der forretningsføring også. Jamen, jeg kommer lige til at kort og nævne det. Vi har skabt et regnskab, et styringsregnskab, og det er den hvide cirkel. Og inde i den, der ligger der nogle klienter, der har nogle ejendomsporteføljer, og så ligger den blå, det er vores regnskab, administrationsregnskabet. Og i det her eksempel kommer vi til at kalde det Bo Godt, så det kommer I til at se rigtig mange gange, når vi kigger videoen igennem i det efterfølgende. Og så skubber vi data ud til rigtige BC-regnskaber, fordi selvom vi har det her styringsregnskab, så ønsker vi ikke at gå på kompromis med, at data ligger i de rigtige regnskaber. Så vi skubber dem ud og laver et transaktionsspor, sådan at tingene er sporbare ind mod de stamdata, der ligger inde i den hvide cirkel. Vi flytter også sådan noget som bogføringsbilag og så videre ud i det grønne, så der ligger et komplet finansbogholderi med dimensioner derude. Og det vil sige, at hvis man på et eller andet tidspunkt bliver træt af os, så kan man slette det her styringsregnskab, og så har man egentlig funktionsduelige regnskaber nede i de grønne kasser. Det er jo altid dejligt at vide, at man ikke er låst op på en struktur. Vi har flere værktøjer i kassen, og det er også det, vi kommer til at tale om. Som jeg sagde, det der projekt, det kommer til at tage lidt større i det her, end man lige skulle forvente, men sådan er det. Tænk over, hvordan man fakturerer de her klienter. Altså man kan jo godt oprette dem som lejere og sende huslejeopkrævninger den vej igen, men det er bare sådan lidt kunstigt, fordi når man laver sine ydelser som ejendomsadministrator, så sidder man jo og registrerer tid måske. Og der har man da brug for en tidsregistreringsklade, sådan at man kan registrere og samle al tiden op med det samme, så der ikke er noget, der går tabt. Eller hvis man har nogle ekstra ydelser, at man får det ind i systemet. Fordi får man det ikke ind i systemet, at noget, der skal samles op, man har en masse sedler eller et eller andet, man skal registrere på, jamen så mister man det. Og det er jo noget, der typisk er direkte fakturerbart, så man går jo potentielt glip af noget økonomi, hvis der er rod i den del der. Så det er også det, vi kommer med en løsning på. Hvordan kan man gøre det der på en smart måde? Vi hopper lige over i vores rollecenter. Der ligger en video omkring rollecenteret. Det kommer ikke bare til at være, der er videoer rundt om det hele, men jeg vil ikke bare sidde og gentage, hvad der ligger beskrevet andre steder. Der ligger en beskrivelse af rollecenteret inde nedenunder her i en af de videoer, og prøv at kigge den igen, hvis I vil vide, hvordan det fungerer. Et rollecenter, det er et arbejdscockpit. Herfra har jeg fangearme ud igennem systemet, uden jeg skal sidde og bladre frem og tilbage. Det her, det er et rollecenter, vi har skabt til ejendomsadministration, og der har vi placeret ejendomsstamdata og så videre herinde, så man ikke skal sidde og lede rundt alle mulige steder for at finde nogle relevante informationer. Og med det sagt, så går jeg straks videre. Det første, man kan sige, hvis man kigger på den der værdikæde, og jeg starter lige sådan et lidt, og det er ikke inde i kernen af præsentationen, men så holder vi da lidt sekvens i det her, det er, hvis man nu skal finde nogle nye potentielle kunder. Altså, man skal finde nogen, som man skal administrere ejendommen for. Man sidder måske er med på et eller andet netværksmøde, og der er nogen, der man får information om, ønsker at have administreret deres ejendomme, måske fordi de er utilfredse med den administrator, der er, eller ønsker at fokusere på nogle andre opgaver. Der har man noget i BC, der hedder en kontakt.
Og sådan en kontakt, den kan man bruge til rigtig mange formål. En af de ting, man kan bruge det til, det er også til at registrere kundeemner med. Så hvis jeg nu siger, at jeg har talt med Hansens Møbler, og de har en ejendomsportefølje, som de godt kunne tænke sig, nogen administrerer, så kan jeg sige Hansens Møbler her, det er en virksomhed. Jeg kan også registrere dem ned, dem jeg har talt med. Og det, jeg ved ikke, jeg synes til at starte med, bare lige at få virksomheden ind, og så kan man jo begynde at oprette personer efterfølgende. Og jeg angiver ikke nogen adresse, men det har man muligheden for her i kommunikationssektionen, hvis det er det, man ønsker. Herude, der kan man også lave følgebreve, hvis man ønsker det. Og jeg kan bare lige prøve at lave et brev her til ham her. Kontakt omkring administrationen af en ejendom. Så trykker jeg der. Og så siger jeg send to Word. Og det er jo ikke fordi det her det er super fantastisk, men man har mulighed for at lave en brevsamling herinde, hvor man kan holde styr på den kommunikation, man har eksternt med nye kunder. Og her kommer der så et eller andet brev frem. Hansens Møbler, juridiske, kontraktmæssige kommunikation og rådgivning, og hvad man ellers kan i det her. Sådan der. Og vi lukker også den her ned. Og det er bare for at sige, at man kan godt skrive til de her kunder og oprette dem. Lad os så sige, at ham der Hansen, efter han har fået det her brev, så ringer han tilbage til os og siger, det her det lyder faktisk rigtig godt. Jeg kan høre, at I har styr på det. Så har vi lavet sådan et lille hjælpeværktøj til salgsdelen af ejendomsadministrationsbutikken. Og det er jo ikke, fordi det her det er fantastisk, og det kan jo godt være, at det ender i et CRM-system. Men rent faktisk så er det sådan, at jeg ser mange gange, at man ikke får det gjort. Og det var derfor, vi lavede det her lille hjælpeværktøj, der hedder Klient Pipeline herinde her. Herinde, nu kunne jeg sætte en nummerserie på, det er ikke gjort, så kan jeg sige nummer 3, det skulle så være nummer 2, håndtering af blandede ejendomme, kalder jeg bare det her. Og jeg kunne sætte mig selv på som sælger af det her, så jeg ved, at det er mig, der er ansvarlig for det her emne her. Og så nu har jeg jo valgt de her Hansens Møbler, og dem kan jeg jo egentlig også, tilføje det her kort her, Hansens Møbler her. Og så har jeg muligheden for hernede kontrakttype, forretningstype osv. Men det er egentlig ikke det, jeg synes, der er det mest interessante. Go. Hvad er sandsynligheden for, at de forlader den ejendomsadministrator eller giver opgaven fra sig? 50%. Og hvad er der sandsynligheden for, at vi får den? Jamen det er også 50%, så er den klassificeret som en mulighed. Og hernede, der kan jeg jo så sige, jamen jeg tror, det her det giver os 100.000 i fast honorar, og det giver 20.000 kroner i variabel honorar med ekstra ydelser, vi sælger til dem. Og hvis jeg skifter de her ting her, jamen så nu er det 75, så bliver den varm. Ikke? Så man kan sådan vedligeholde, hvis man har nogen, der beskæftiger sig med den salgsdel, så kan man lave sådan en lille pipeline over kundeemner, altså potentielle klienter, der er på vej ind i butikken. Og hver gang jeg siger klient, så mener jeg en porteføljeejer. Så her der har vi så sådan et overblik, og vi kan se, at den er åben og så videre, og vi kan lukke den, hvis vi også ønsker det. Så vi har på en måde et sted, hvor vi kan få alle de løse henvendelser, vi får, ned et fælles sted, hvor vi alle sammen kan sidde og kigge på dem og forfølge dem. Der er også sådan noget som, hvornår planlægger jeg at kontakte ham næste gang, og hvornår har jeg talt med ham sidste gang. Og der er faktisk også et område, hvor man kan skrive bemærkninger på. Det er mere for at sige, at den her fordel her, at den første fase, hvor man får den første kontakt med folk, jamen der er et lille værktøj i løsningen til at håndtere det. Ikke fantastisk, og det kan være, at man ender med et CRM-system, når man ved, at man kan få de ting ned. Har man ikke et CRM-system, og er det ikke sat i system, og det ser jeg faktisk rigtig mange gange, jamen så er den der klient pipeline, det er altså et super værktøj at kende til. Det der så er, det er så ham der Hansens Møbler, han finder jo så ud af, at han gerne vil være kunde i butikken, nu hedder de noget andet, men de her, det er jo så porteføljeejere, der rent faktisk er kunder hos os. Og det er juridiske enheder, alle dem, der ligger her, Ask Birk, E-Invest og Fyr Invest osv. De ligger her af klienter, og nu går jeg sådan hen og taler lidt struktur nede i løsningen til at starte med. De har alle de her klienter, de har det fælles,
at de har den samme kontoplan, fordi deres opgaver er stort set det samme. Og så ligger der en hel masse ting, jeg kunne sige omkring kontoplaner med navneområder for at minimere kontoplanen og alle de ting. Men igen, kig den video omkring finans. Der lærer jeg rigtig meget om, hvordan man komprimerer kontoplaner, når man arbejder på tværs af mange juridiske enheder. Nå, men vi har klienterne her, og hvis jeg klikker her, så ligger alle tingene i kontoplanen. Det ligger egentlig i en lang række. Hvis jeg klikker her, så får jeg listen minimeret til bare at være klienternes kontoplan, og hvis jeg trykker her, så springer numrene, og så ryger jeg ned i ejendomsadministratorens kontoplan. Og det vi kan se her, det er, at der står admin her, og der står klienter her. Og det kan snyde lidt, at Business Central har de der filtreringsmuligheder, for i virkeligheden ligger de bare i en lang liste. Jeg har sat nogle sikringer på her. Når man kigger her, så vil jeg gerne have, at det ikke går helt galt. Så jeg har sat en sikring på, at man må ikke bogføre med administrationsdimensionen, og det kan jeg jo så godt oplyse, det er 9.999, og den skal være forskellig, når man bogfører for de her klientkonti. Men ved siden af det ligger der faktisk også noget sikkerhed i den her forretningskonteringsregel, som man kan sætte op i systemet. Så der er sådan en dobbeltsikring i det. Jeg kan godt lide at have det begge dele. Og hernede på godt, jamen der får vi at vide, når vi går ned her, så får vi at vide, at dimensioner flere, at koden skal angives, og det skal være lige nøjagtigt 9.999. Når tingene er oprettet, jamen når man går ind på sådan en klient her, jamen så har han en dimension, og det er ikke egentlig det, vi styrer det ud fra, fordi vi har en regnskabsdimension, men de er mange gange det samme, som man ser. Alle de her, de har deres egne regnskaber, og de ligger heroppe her. Så Fyrinvest og så videre, de der klienter vi så, de har rigtige regnskaber, der ligger herover. Og det der vi efterfølgende, og det kommer vi også til at se, flytter data over og afstemmer tingene derovre. Vi har vores Bogot, det ligger også som sit eget regnskab. Det, der egentlig er ret fedt, det er, at de her klienter og de her stamdata og de arbejdsprocesser, de bliver afviklet inden for det samme styringsregnskab. Så uanset om vi er i administrationsregnskabet eller vi er i klientregnskabet, så kan vi gribe ind i, i klientdelen. Eller undskyld, i stamdatadelen her og bruge det til at arbejde med. Efter vi har prøvet at se kontoplanen igennem, så kunne det godt være, at vi lige skulle prøve at se på nogle centrale opsætninger. Så vi har noget, der hedder regnskabsroller i strukturen. Vi taler stadigvæk struktur. Vi skal nok komme ned og se nogle processer. Og der giver vi dem en rolle, og vi kan se, at det her regnskab, vi står i, det kalder vi vores styringsregnskab. Fiktivt regnskab, ikke et CVR-nummer, arbejdskasse. Og de her nede, det er reelle regnskaber, og de har et CVR-nummer alle sammen, inklusive administrationsregnskabet. Så ved at samle vores data, så kan vi arbejde et sted fra. Jeg vil heller ikke komme til at lave en huslejeopkrævningskørsel eller noget, fordi det kan man som sagt se de andre steder. Det jeg godt kunne tænke mig at vise, det er sådan noget som, hvis vi nu laver vores arbejde i administrationsregnskabet, hvordan kan vi sende regninger ud fra vores administrationsregnskab til klienterne? Klienterne, nu viser jeg lige, hvor man registrerer juridiske oplysninger om de enkelte juridiske enheder henne her. Og der er ikke et administrationsregnskab her. Man kan godt se, at det er sådan et klientkort, der ligger det, vi i Business Central kalder virksomhedsoplysningskortet, hvor der står CVR-nummer og hvad bankkonti og så videre, man bruger. Det ligger her, og så ligger der nogle nummerserier, man bruger her. Men hvis vi kigger på vores liste, så det der administrationsregnskab, som vi kalder Bogot, det er ikke på listen. Så lad os prøve at gå ind på virksomhedsoplysninger, lad os prøve at se derinde. Og det er så standardtabellen. Og her har jeg valgt at oprette Bogot herinde i virksomhedsoplysningerne. Puttet et lille logo på, og det er der også på de enkelte. Det er træer, så når vi kigger fakturaer med træer på, så er det klienter, og når der er det der, så er det administrationsregnskabet. Når nu jeg sidder og arbejder med det her, så en ting er, at jeg skal lave huslejeopkrævninger og så videre for de andre, men jeg skal også have skrevet nogle regninger ud. Og det kunne være, at jeg havde et ydelseskartotek som ejendomsadministrator. Går vi herop, så er der et varekort i Business Central.
det her varekort, det kan jeg bruge til at definere et ydelseskartotek af mine ydelser. Og det skal være typen tjeneste, når vi er i et styringsregnskab. Og hvis man forsøger på at oprette det med en anden type, så får man simpelthen fejl. Så her ligger alle vores, det kan være en lille administrationsaftale, og det kan være, at det er prisfastsat per ejendom, eller et eller andet, der ligger her. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at de der bogføringsopsætninger osv., der står ADM foran. Og det er fordi, vi har den her sammensatte kontoplan. Og der peger de opsætninger, der ligger under neden, de peger alle sammen ned i den nedre sektion. Altså det, jeg kalder administrationsdelen af den sammensatte kontoplan. Og det gør alle de her ydelser egentlig. Og det er fordi, det er nogen, jeg sælger fra mig til mine klienter. Herinde, der er der priser, og man kan differentiere priser, man kan lave beskrivelser af varerne, og hvad man ellers laver af sjove ting, kan man gøre her. Og det er også det der, hvad ligger der i en vare, det kan man også beskrive ind på sådan et varekort. Nu prøver vi lige at gå ud her, så ser vi lige her. Jeg ved ikke om et billede, det er jo nok lidt for meget at lave, men marketingtekst og så videre kan man lave her for at beskrive, hvad det er for en vare, man taler med. Man kan ovenikøbet bruge Copilot til at lave et forslag til det. Det gør vi ikke her. Men lave sådan et ydelseskartotek, der beskriver de varer, der er, så man ved, hvad det er, standardprisen er for dem. Og verden er jo lidt mere kompleks end som så, fordi det kan også være, at man forhandler nogle priser ind mod de enkelte aftaler, der er. Men det kan man også håndtere ind i Business Central. Så lad os prøve at gå ind, og så kigger vi lige på en anden ting, som vi også kommer til at arbejde med. Det er nemlig ressourcer. Altså det der med, at man arbejder med tid og registrerer tid herinde. Der kan man sige, at vi har sådan nogle ressourcer, og det er jo din arbejdskraft. Her, dem der hedder ADM, de peger igen ned mod administrationsregnskabet. Ja, hvis man får lyst til at bruge det i forbindelse med klientregnskaber, så har man brug for den samme ressource 2 gange, fordi at det, ligesom vi så med varekortet, så er der sådan sat op, hvorhen at brugen af sådan en ressource peger hen i kontoplanen. Og derfor hedder de ADM-tid og AMD-moms, og det er fordi, der er et opsæt, der peger igen ned på den nederste del af den sammensatte kontoplan, altså administrationsdelen af det. Så jeg har de her ressourcer, og dem kan jeg også arbejde med. Det der er, det er, at så har vi et projektmodul, og det er også rart lige at prøve at kigge igennem, hvad det er, vi kan lave derinde. Og der kan man også der kan man lave rigtig mange ting. Så hvis vi går ind og kigger her, så har vi sådan noget, og det er bare et nummer. Og jeg har valgt at lave de her projekter ud fra et klient-ejendomskombination. Og det er fordi, jeg gerne vil sende mine fakturer afsted per ejendom. Og jeg ved godt, at det kan godt være, at der er mange scenarier her. Det kan være, at der er nogen, der laver en monsteraftale, der omfatter alle aftaler, alle lejemål, og bare sender en faktura afsted. Jeg kan så godt lide at lave det sådan om muligt, sådan at det ikke bliver for stort og uoverskueligt. Det er igen en smagssag. Vi har et hoved, og vi har en debitor, og der har jeg lavet sådan, at jeg faktisk har oprettet mine klienter som debitorer. Og de ligger jo også sammen med mine lejere faktisk, men jeg har bare valgt at nummerere dem heroppe med et G, og så har jeg egentlig også valgt her, så vidt jeg husker, så har jeg også sagt heroppe her, at når jeg arbejder med den her, så kunne jeg godt vælge også at sætte en dimensionssikring på, sådan at jeg siger her, at det her, at når jeg bogfører her, bare ikke får mixed op, man kan næsten lige så godt bare lave alle de der hvad det hedder, sikringer, man kan. Og det her nede, jeg skal gøre det. Kode skal angives, og så er der måske også sådan, at jeg gerne vil have, at det skal være den her kode, når jeg arbejder med det, fordi, så gør jeg sådan her. Fordi at så kommer jeg ikke til at mixe rundt med det, fordi at det kan man sige, det er det samme i alle, hvis man har lagt data sammen, så gælder det jo om at lave så mange spilleregler, så man bliver assisteret af systemet. Der er rigtig mange ting, man kan, og vi har virksomheder, der har over 100 regnskaber liggende her, så man behøver ikke at
tage det som sådan en teoretisk abstraktion, det her. Men nu er jeg sat ind, og hvis jeg for eksempel fandt ud af, at jeg vil bogføre med en klientkode på den her debitor her, jamen så fik jeg ikke lov til det. Det her, det hører administrationsregnskabet til. Nu lader jeg den bare stå, og så har vi den der. Lad os gå tilbage til projektet. Så der har vi min klient, altså ham jeg arbejder for, og det er Ask Invest, igen de her træer. Og så hernede her, så er der jo også en betalingsformskode, skal man lige sige hernede her. Og det kunne også være, at det var Nets, fordi man kan egentlig også sende regninger til ens kunder afsted via betalingsservice, man har lyst til det. Vores Nets-modul er jo ikke hårdt bundet op på lejere. Det lever i et mellemliv, og da det tager fat i debitorposter, og vi også får ender med at få en debitorpost ud af det her, jamen så kan vi også bruge Nets-modulet til at sende fakturer afsted til vores klienter den vej igennem. Men hvis vi går tilbage og kigger på vores struktur her, jamen så har man et hoved, og så har man sådan en lille mini-kontoplan for projektet, en projektkontoplan. Og hvis vi går op og kigger her, jamen så lader de faste den komponent, den der grundadministrationsaftale, jeg har lavet, den lader jeg gå ind på projektopgave nummer 20. Og hernede, der har jeg så nogle opgaver, der ligger, og det er bare fordi, jeg ønsker at se det specificeret. Jeg vil også have mulighed for at kunne lægge budgettal på de her, hvor man går ned, og så siger man linjebudget, og så angiver et beløb. Så man kan også arbejde sådan budgetmæssigt med det. Vi har sat nogle konteringsregler op her, og noget start- og slutbogføring og så videre. Og hvordan den her struktur den ser ud, jamen det plejer altid at være en drøftelse, man har om, hvordan man sætter det ud. Den kan være lige så lang og lige så dyb, som man ønsker. Jeg har også sat nogle dimensioner på det her projekt her. Og der når jeg bogfører det her, så er der ejendom, klient, regnskab, der bliver trukket ud fra mine fakturer, og da det er regnskab 9.999, så ved den, at den skal tage oplysningerne fra mit administrationsregnskab. Så de fakturer, vi laver ud for det her projekt, det bliver ikke ligesom at lave en huslejeopkrævning på vegne af klienterne. Nej, det bliver lavet på vegne af administrationsregnskabet. Og her er der en tilpasning, fordi når man sætter dimensioner på, altså de her klistermærker, der skal på posterne, så gør standard BC faktisk ikke det, at den trækker de her dimensioner over på for hovedet på for eksempel debitor samleposten. Og det har vi brug for, fordi vi skal fragte vores poster videre. Så her har vi lavet en special tilpasning, så det arbejder inden for forretningsstyring, projektmodulet, altså i relationen administrator og klient. Og ellers så ser det sådan ud, og det summer også op i en total. PT, der ligger der ikke rigtig noget i projektet, men det er det, vi skal til at skabe nu. Det første er jo, at vi kunne lige prøve at gå ind i projektet igen. Det kunne godt være, at ham her, han var mega god til at forhandle sine projekter. Hundehoved. Og så kan vi gå ind her, og så kan vi se redigere. Og så kan jeg sige projekt, og så kan jeg sige, hvor er det hen? Priser og rabatter. Her kan jeg sige, at vi har nogle ressourcer, de har måske nogle andre priser, end det vi plejer at gøre. Nu går vi lige ind og kigger på en ressource her. Det kunne være, det er Lars Peter, vi har gang i her. Og jeg prøver lige at gå ind og se, hvad hans kostpris er. Sådan der. Hans kostpris, det er 400, og det er fint nok. Det kan jeg faktisk også korrigere for med kostprisfaktor inde i projektet. Det er ikke så tit, man gør det. Men når vi registrerer hans tid, så går det ind som en kalkulatorisk sum inde i projektet. Fordi projektposter, de fungerer sideløbende med ens finansposter. Så det, der sker, når man bogfører tiden, det er, at der er en kalkulatorisk tid, der ryger ned på projektet, så man har en idé om, hvad omkostning har man brugt cirka på den her kunde. Og det er ikke løn, fordi man får jo en lønfil ned fra Blue Garden, eller et eller andet, eller Visma, eller
hvad hulen man nu gør, og det ligger jo i finansen. Så hvis vi sad, når vi brugte tid på et projekt og sad og bogførte den omkostning ned i vores finans, så ville det være dobbelt, og det ønsker vi ikke. Men omvendt så vil vi også gerne synliggøre inden for projektet, hvor lang tid der er blevet forbrugt, og hvilken omkostning der var i forbindelse med den enkelte kunde. Og det har man mulighed for via en sagsklæde, fordi der rammer man kunden ned og skaber sagsposter. Så vi får bare sagsposter, vi får skabt en sagsøkonomi i finansen, det lever sit eget liv her. Altså, man kan godt, bare lige for en god ordens skyld, både ramme finansen og projekter, og det gør man via et projekt finansklæde. Så ham her, han koster 400, og så siger vi 700, og hvad var det? 800. Ham her, han var så skarp. Nu skal jeg lige prøve at se. 600. Vi vil alligevel tjene noget. 600, 800. Ja. Så han har forhandlet frem til en pris på 725 kroner per time, ham her. Og nu har vi jo et projekt, der er rettet over mod ham, og nu begynder det at blive sjovt, ikke? Fordi de her ting, det er noget, man ellers skulle have fat i et regneark til at sidde og vedligeholde, ikke? Så siger jeg, det er 725 kroner, der er inden for det her projekt her. Det er det, at Lars koster. Det kunne også være, at det var en ressourcegruppe eller noget andet, jeg har brugt til det her, men jeg tager og gør det her. Altså hvis man går ned her, så kunne der også være en gruppe af ressourcer, og så prisfastsætter man det efter den gruppe, de tilhører. Man har også mulighed for at lave forskellige arbejdstyper. Det kunne være kørsel, overtid og så videre, og sige, at det koster noget, der er specielt inden for det her projekt. Måske dobbelt pris, hvis det var sådan, ikke? Sådan der. Og jeg siger også, at Ida koster det samme. Det der så sker, det er, at de her to, de koster noget specielt inden for det projekt, når jeg sidder og arbejder med Ask Invest. Hvis det var Birk Invest, der har jeg ikke lavet noget, der er specielt. Og der har jeg også lavet et stamprojekt, så det vil være forskellige omkostninger, der er der. Lad os prøve at gå ned og, og registrere noget tid. Og det kunne også være, at det var et flyttesyn eller noget, vi registrerede. Det kunne faktisk også være. Så lad os prøve at gå ned og kigge på etablering her, og lad os prøve at kigge på en projektklæde. Jeg siger bare, det er dags dato. Og så går jeg ned, og så vælger jeg mit projektnummer her. Det er altid et projekt og et opgavenummer, man skal vælge, før man kan bogføre noget. Og så vælger jeg mit stamprojekt, og så vælger jeg, det nok noget konsulenthonorar, man har her. Jeg vælger min ressource, og jeg vælger Lars Peter. Og så skriver jeg sådan noget med, at det var opmåling af lokale, eller sådan noget. Opmålingsprincipper, nu er det jo konsulentmålingsprincipper. Opmålingsprincipper. Drøftet med Ulla. Og hvorfor skriver jeg det? Jamen det er fordi, man gerne vil have så meget beskrivelse med af det arbejde, der er udført som muligt, hvis man nu havner i en situation med klienten, hvor man skal sidde og sandsynliggøre, at man rent faktisk har brugt den her tid her. Og jeg siger, at jeg har brugt 3 timer på det her. Og der ser vi enhedsprisen, som vi har defineret inden for Ask-projektet på 725. Det er derfor, det slår igennem her. Nu kunne jeg jo prøve at gå ned og så det skulle jeg ikke have trykket på den knap der, så kom jeg ind i Copilot, det er mega godt. Og så vælger jeg lige Birk Invest her. Og jeg vælger den samme ressource, og jeg vælger også den samme opgave. Og det kan også være, at vi har lavet det samme arbejde. Men det kunne godt være, at hun ikke hed Ulla, men Bente, fordi det er jo en anden kunde. Bente. B-E-N-T. Og det har vi også brugt 3 timer på. Men fordi at vi ikke har overstyret prisen dernede på projektet, så er det standardprisen på ressourcekortet, der står igennem, hvad vi får her. Der er også den her linjetype, den er lidt interessant. Hvis den står sådan her, så får man ikke noget. Den skaber en faktureringslinje inde i projektet, som man så kan fakturere ud. Og derfor vil man gerne have, at den vælger den rigtige. Og derfor har vi lavet sådan på opgaven,
at vi bestemmer, at det her det er en, vi vil have penge for. Og så foreslår den automatisk, at det er fakturerbart. Det kunne også være, at det var en opgave, som vi ikke fik penge for. Lad os prøve at se. Jeg tror, vi har sådan en her. Ikke fakturerbar tid anvendt på kunden. Så blev den ikke fakturerbar, den der. Den blev noget andet. Så vi sletter den igen, den her. Og så kan det også være, at hvad det hedder, i det samme projekt heroppe, at den her, at vi har lad os bare tage den samme opgave igen, at vi har Ulla eller Ida til at lave noget her, og det kunne være gennemgang kontraktvilkår. Sådan der. Og det kunne være, hun har brugt 1,5 time på det. Og igen, fordi vi havde overstyret prisen, hvis vi havde stået i et andet projekt, havde hun kostet det der. Når jeg har lavet det her, så kan jeg bogføre det ned. Og så ryger det ned i projektøkonomien. Og hvis vi lige går ind og kigger på projektet, hvordan det ser ud herinde her. Projekter. Så kan jeg jo prøve at sige Ctrl F7, så ser jeg de projektposter, der er skabt her. Og der kan vi jo se, at der ligger noget forbrug, og det er omkostningen, vi har registreret ned. Og hvis man siger søg efter poster, jamen så er der kun sagsposter, der kommer op, der kommer ressourceposter nok også, men der kommer ikke, der kommer ikke finansposter op, fordi det er en kalkulatorisk værdi, vi har smidt ned i projektet. De her, de var fakturerbare, og det vil sige, at de ligger klar til fakturering hernede i projektet. Og der, hvor jeg har bogført det ned, det var jo under konsulentydelser, så man kan sige, eller konsulenthonorar. Så de ligger hernede og er klar til fakturering, de her. Så hvis jeg går ned her, og så siger jeg projektopgave, planlægningslinjer, så er der blevet skabt nogle linjer, der ligger klar til fakturering hernede. Ja. Og nu afhænger det faktisk lidt af arbejdsgangen. Nogle de kan godt lide, at det hele bliver faktureret ud samlet, men der er også nogen, der har brug for at fakturere timeydelser ud og kontraktydelser ud. I den her session, der tager vi bare af tidsmæssige årsager og kører det hele sammen. Så vi har også brug for at fakturere vi har ved siden af de her løse ydelser, vi kan fakturere, så har vi også nogle faste kontrakter, aftalte ydelser, vi kan arbejde med. Og der er det så heldigt, at vi har det, der hedder en projektgentagelsesklæde. Og den adskiller sig lidt fra en standardklæde ved, at man kan sætte frekvenser på, så man ikke skal forholde sig til det hele hver gang. Og det ligger her. Det er en fast beløb, det vil sige, at vi får det her beløb, det ændrer sig ikke hver gang, vi har faktureret herude her med enhedspris. Og det kunne også være, at jeg havde valgt at sætte en kostpris på min vare. Det har jeg så ikke gjort, hvis man vil have det lidt mere eksakt. Kan man også vælge at gøre. Og et lille beløb på 1.500 kroner. Og det er bare varen, jeg har valgt. Det kunne også bare være, hvad det hedder, en finanskonto, jeg havde valgt, eller en ressource, jeg havde sat til at holde det her. Nu har jeg brugt varen, fordi det er ikke noget, man typisk bruger så meget inden for det, jeg gerne vil vise det her med ydelseskartoteket, man har mulighed for at definere. For det synes jeg jo er noget, der er værdiskabende for en ejendomsadministrator og hans virksomhed. Så det, der sker her, og hvis det nu var noget, der skulle aftales hver gang, så kunne det godt være, at man ikke skulle bruge varen, og så kunne det være, at man sagde, at det er variabel, og så skulle man tage stilling til beløbet hver gang. Herhenne, der er der så sat på, hvor tit vi gør det. Og vi står den 1.9. og skal fakturere det her, og når vi gør det her, så de her, de vil så, altså når jeg har sagt bogfører, som jeg gør lige om lidt, så bliver de her fremskrevet til den 1.10. Hernede er det 1 år, så kommer der til at stå den 1.9.26. Lad os prøve at gøre det, og så se, hvad der sker. Og de her, de ryger så ind som faktureringslinjer, det vi lige så før, bare under det afsnit med fast fakturerbare ydelser, vi har i vores projektstruktur. Se, nu fremskrev den datorerne her, og den 1.9.26 blev skrevet et år frem, fordi der står det årligt, vi gør det her. Nu står jeg jo her den 11.9., og så prøver jeg at trykke på bogfør igen. Jeg vil få at vide, at jeg ikke har noget at bogføre, fordi den arbejder bare fra datoen og tilbage.
Men det gode er jo, hvis man har glemt noget, så kan man sige bogfør, og så får man det jo ajourført og får det ud på en samlet regning til kunden. Lad os lige prøve kort at gå ind på projektet og se, hvordan det her det ligger. Når vi går ind her. Der, og der har vi så fået... noget, vores 1.500 kroner. Det er godt nok lidt sølle. Jeg kunne godt være, at jeg skulle gange beløbene med en faktor 10, tænker jeg lidt. Men hvis vi går ind her, og så siger linje, og så siger projektopgave, planlægningslinjer, så den, nu sprang det fra gentagelse. Før sprang det fra projektklæden ind til projektet, hvor det linjen blev skabt. Nu kom det fra gentagelsesklæden ind mod projektet, hvor den her linje, der var fakturerbar, er lavet. Og jeg har så prisfastsat det per lejemål, og der er så meget varians i, hvordan man alt efter hvad aftalen er. Men projektmodulet er super fleksibelt, så man skal nok komme i mål med at få noget meget brugbart ud af det. Nu har jeg jo lavet de her, og så vil jeg jo gerne vide, hvad kan jeg egentlig fakturere ud fra mine projekter. Og der er der sådan en kørsel, der hedder foreslået fakturering per projekt, og det er ligesom vores simuleringskørsel til vores huslejeopkrævninger. Se den dernede, huslejeopkrævninger, altså inden vi gør det. Og det, der er det fede ved at gøre det her, det er jo, så kan vi jo rette det, hvis det er sådan, at der står noget på vores faktureringsliste, som vi ikke ønsker at fakturere til kunderne. Og de ligger jo så der. Så går jeg ned, og så fakturerer jeg mine projekter. Fordi det var okay, det der. Og så opret salgsfakturer fra projekt, og så får jeg ligesom overført det fra mine linjer til mine salgsfakturer. Og kan vi lige prøve at gå ind og kigge på den her. Sådan. Og den er lidt speciel, den her, som jeg husker det, fordi at der er nogle tekster hernede, som er administration. Nej, det er faktisk ikke sat på. Nu kan jeg jo lige prøve at slette den her faktisk. Jeg sletter lige den her. Fordi så åbner den faktisk linjen ned i projektet igen. Nu slettede jeg den, og så gik jeg ned her, og så kunne jeg jo godt i projektet gøre det, at jeg lige viser vores faktureringstekster, fordi at det er ret smart, og det er jo noget, hvor at man kan sige, at der måske er noget, der kunne være bedre i BC. Ikke? Så hvis jeg går ned til mit projekt her, så har jeg noget, der hedder faktureringstekster, hvor jeg kan lave en lille beskrivelse af, hvad det er, der skal stå af tekster på min faktura, når jeg danner det, når jeg laver min faktureringskørsel. Ifølge aftale af den 15.9.22. Han er en gammel kunde, ham her. Når man fakturerer ud fra adresser, kan man jo også skrive adressen i det her, så man ved, hvor det er, man rent faktisk har lavet det henne. Og det kunne godt være, at jeg lavede sådan her, der hed faktureringstekster efter, og så skrev jeg med venlig hilsen ejendomsadministrationen. Hvis jeg nu laver min faktura, nu slettede jeg den jo, så jeg håber, det er det rigtige projekt, jeg valgte, men det bliver vi jo klogere på, ellers så virker det jo bare dumt på videoen her, eller på sessionen, men sådan er det. Det er jo ikke altid lige, man vinder første gang. Den her, der kommer ud her, så er der blevet oprettet i en salgsfaktura. Den ligger der. Den ligger nok nede i bunden her. Og hvis vi går ned og kigger på de tekster, der er blevet skabt her, så står det nede i teksten her, så det kommer med ud, og det betyder, at man kan beskrive, hvad det er, altså lave nogle bemærkninger fra projektet ryger ind. I standard BC, der har man det eksterne bilagsnummer til rådighed til den del, men det er kun et lille felt, så der skal man anstrenge sig meget, hvis man skal have beskrivelse med i det. Og det kunne jo også godt være, at man vil bruge det til et internt referencenummer, så det er uheldigt. Man kan også lave bemærkninger nede i projektet. Problemet i det er bare, at den stopper ikke faktureringskørslen. Så hvis jeg nu fakturerer ud igen, så virker det som om, jeg har tømt projekterne, og så får jeg at vide, at der ikke er mere til fakturering. Hvis jeg havde lagt linjer herned, så ville det fortsætte. Jeg ville aldrig få at vide, at jeg havde tømt det. Derfor er det smart, at vi har lagt det på hovedet til at trække det ud på salgsfakturerne. Når vi har vores salgsfakturer herude,
Jamen, så på det her, da vi lavede det her, så er der blevet trukket dimensioner med herover her. Sådan, klient, dut. Og så kan jeg jo gå hen, og så kan jeg sige masse bogfører. Til det her. Okay. Og nu får jeg jo så bogført en indtægt ind i mine projekter. Og det er jo dejligt. Nu bogfører vi det bare lige i første ombæring. Så hvis vi går tilbage til mit projekt, så har jeg lige pludselig fået skabt indtægt. Mega fedt. Etablering og projekter. Og hvis jeg nu går ind her, så vil jeg jo se, at der er kommet en indtægt her i min oversigt her. Faktureret, det der beløb der. Det er ikke så godt, fordi vi har et underskud pt. På det her. Men det må de efterfølgende måneder jo samle op på. Og når jeg går ind, jeg skal lige stå på hovedet, når jeg gør det, og trykker projektposter, så kan vi jo se, at der er typen salg, der er kommet til her, og forbrug, der ligger der, og det ligger her. Ikke? Så vi får skabt en projekthistorik, vi får lavet noget økonomi ud mod den enkelte kunde, og det er jo super dejligt, når vi skal forhandle kontrakter igen. Nu har vi skabt en hel masse rundt her i projekterne. Det jeg også lige vil vise, det er, at hvis vi går hen og siger bogførte salgsfakturer, for der er faktisk ret meget til det her. Når vi går ind og kigger på det her, så vil vi få det i vores kære hænder, blå hænder, forbrug godt, der er på fakturaen her, og der vil stå de rigtige informationer fra virksomhedsoplysningerne på den her faktura. Hvis vi finder en af lejefakturerne, og nu går vi ned på noget, der er blevet skabt i en huslejeopkrævningskørsel, jamen så er det de enkelte klienters informationer, der står på de fakturaer, der ryger afsted. Så de alle sammen, de ligger pt. Bare samlet her i deres egen nummerserie, fortløbende, og ligger klar til at blive videre ekspederet ud til deres respektive regnskaber. Og det er det, vi vil prøve at gøre nu. Til at starte med, så viser jeg lige, at tingene faktisk ikke passer i øjeblikket. Hvis jeg går ind og siger status forretningsføring, så kan jeg få et oversigt, nogle kryds-checks op på, hvordan ser det ud. Og det ser jo skrækkeligt ud, ikke? Fordi at der er difference hele vejen ned. Det tager jeg så og overfører til mine regnskaber, og det vi gør, det er, at vi tager de bogførte journaler og distribuerer dem ud og skaber nogle transaktionsspor mellem det, der ligger her, og det her i nogle finansoverførselsposter, som vi vil se. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg går ned her til min forretningsføring, og så siger jeg opret forretningsoverførsler. Noget, de runde, det er noget, hvor man kan handle med ting, kan udføre en handling. Undskyld. Og så har vi sådan nogle finansoverførsler, der ligger klar, og dem markerer jeg, og så distribuerer jeg dem ud. Lad os lige kigge på dem en gang. Jeg lavede en huslejeopkrævning forinden, som jeg ikke har overført. Så der ligger noget til alle de her klientregnskaber, og så ligger der noget til Bogot her. Jeg tror bare, jeg siger masse bogførte regnskaber. Og så står den og arbejder. Det går lidt. Så det tager lidt tid at overføre de data, men det går nok. Så lang tid tager det heller ikke. Så den står og arbejder, og så distribuerer den de der data ud til de forskellige regnskaber. Så lad os prøve at se. Mens den gør det, så det næste jeg gør, det er, at jeg laver en afstemning, at tingene passer. Jeg laver lige et skridt lige før det, hvor jeg overfører de relaterede finansbilag. Det kunne også være et købsfaktur eller noget, man har vedhæftet finansposter. De vil også ryge ud til regnskaberne. Her er det bare nogle fakturer, som man genererer, der hænger på posterne, som bliver fragtet ud. Hvis vi havde en købsfaktura, som vi havde sat på en finanspost her, så vil den også blive overført til administrationsregnskabet. De her købsfakturer, apropos, de er jo sjove, fordi de har også et projekt og et opgavenummer, så hvis det er noget, man skulle viderefakturere, som man modtager som administrationsregnskab, så kunne man også viderefakturere det til klienterne, hvis man lavede sådan en opgavelinje, hvor det var markeret, at det skulle viderefaktureres på.
det går i 0, den her. Og nu tager jeg så lige og afstemmer, jeg gør lige det her, overfører de der relaterede finansdata. Og det tager ikke så lang tid. Og så blev de overflyttet, og så tager vi lige og laver vores afstemning igen her. På status. Og det vi kan se nu, det er, at der ikke er nogen difference længere. Vi har ført det hele hen over i de respektive regnskaber, og der er også sådan en detail, og nu er der en til over mod klienterne, men det er også gennemgået andre steder. Så nu tager jeg en, der ikke er vist før, det er sammenligning med administrationskonti, hvor vi så sammenligner med, balancen nede i vores administrationsregnskab. Og den her, den er mere detaljeret, end den anden var. Det var bare sådan noget, der zoomede op, så vi kunne se, at det passede. Men vi kan se her, og vi kunne måske også vælge, nu er der ikke nogen difference, og bare zoome ind på differencen, hvis der var det. Det er jo meget sjældent, der er det. Men en god idé er at sætte de der assisterende posteringsregler op, fordi så undgår man problemer. Det var sådan set det, vi lige har her, men lad os lige prøve at kigge på selve resultatet af finanstransaktionen. Hvis vi nu går over i det her regnskab her, hvad er der så lavet, der holder styr på det her? Er det okay? Nu dykker vi lige ned her, og jeg går ind, og så går jeg ind på kontoplanen her. Og så gør jeg det, at jeg bare lige trykker for at komme ind. Altså det er jo sådan, når noget er understreget i Business Central, så er det noget, man kan klikke ind på. Så jeg klikker lige ind på saldoen her, og så kan jeg se, at jeg kan se, hvor det er, det kommer fra her via dimensioner. Jeg kan se, at det er e-invest, der er tale om. Og så det hele det er sådan set herover, og jeg kunne også lige vælge at gøre sådan her, søg efter poster. Og det der sker her, det er, at vi kan gå hen, og så kan vi jo se den her finansoverførselsposten. Og den giver det oprindelige finanspostløbenummer og det nye finanspostløbenummer. Og det vil sige, at for hver enkelt transaktion, jamen, så har vi hægtet de her to posteringer sammen på postløbenummer-niveau. Det sidste, jeg nok vil vise, det er det, at vi også kan skrive et brev til en klient inden for systemet. Og det er jo kommunikation til lejere, og jeg ved ikke. Altså, der er jo også, hvis de ligger som debitor, så har du også mulighed for at definere debitor-skabeloner og sende det afsted den vej rundt. Du kan lave sådan Word-skabeloner, der ser fint ud, som du så kan vælge med inde i Business Central. Her, det jeg viser her, det er bare sådan meget simpelt, at vi kan lave sådan et lejemålsbrev, hvor vi kan genbruge, de skrivelser, der ligger. Lad os prøve at se rapporter, opret brev, og så kan vi vælge sådan et brev, og så skrivelse fra klient og sige send til, og jeg kommer ikke til at gøre mere ud af det her. Og lave brev herindefra. Altså i dag, der kører det mest per mail, og det kan man også gøre. Så kan du opsætte forskellige mails-sektioner, og så sende ud den vej igennem. Altså de her fordele har, de her breve har fordelen, at du kan standardisere det på tværs af klienter, så det er det samme paradigme, du bruger. Hvorimod det er svært, når det hænger på, altså det kan godt blive lidt uoverskueligt, når det er hægtet op i mails, så der er noget, der taler for, at man godt kan have glæde af de her breve her i administrationsklientforholdet. Og det er klart, at du kan godt sende mail ud til lejere og breve osv., men det her det er et fokus på administration-klientforholdet, og der kan du altså også lave breve. Så tror jeg lige vil hoppe over, og så vil jeg lige runde sessionen af med at tale fordele og ulemper. Fordi virkeligheden er jo også sådan, at hvert valg har nogle implikationer. Der er nogen, der ikke mener, man har det, men det her det er sådan et salgsled, der mener, at det har implikationer. Ja, altså hvis man vælger, altså vi har de her to konfigurationer, der var den grønne og den blå kasse, eller den blå og den grønne kasse. Og hvis man vælger den grønne kasse der, jamen så vælger man forretningsstyring. Og det har de store fordele, at det er til at håndtere alle de her juridiske enheder. Vi kan lave en huslejeopkrævning, der kører på tværs af 100 juridiske enheder. Tjek til det. Vi kan lave huslejeregulering også på tværs af rigtig mange enheder. Men
mange gange ender man jo med at lave en huslejeregulering per ejendom alligevel. Men det der med at lave en huslejeopkrævning, afstemme tingene, og hvis man skal søge efter en lejer og få overblik over til- og fraflytninger, det gør, at forretningsstyring, når vi taler ejendomsadministration, ja, jeg mener faktisk, det er en nødvendig ting for at have overblikket. Og man kan godt digte et eller andet BI-lag, man lægger på toppen, men det bliver aldrig effektivt. Det vil være noget med, at man står og kigger her og skal finde ud af, hvor man skal arbejde, og så kan man lave hyperlinks og alle de ting, men det eneste rigtige, det er at have det mellem hænderne. Der kan refereres til stamdata på kryds og tværs. Vi kan sætte dimensioner på de ting, vi arbejder med, også i relationen over mod kunden, og det vil sige, at vi kan faktisk registrere det meget nøjagtigt ind, det vi har brug for, hvis vi har brug for at lave en specifikation til kunden på et tidspunkt. Eller hvis vi skal gøre noget op, hvad ejendomme er det, der giver os det største dækningsbidrag. Der er også det med det, når vi sætter tingene op, så er det uendelig meget lettere at sætte det op i forretningsstyring, fordi vi skal kun sætte det op én gang. Hvis man har 10 regnskaber, så har man 10 opsætninger, man skal vedligeholde. Så det ene sted, der behøver vi at sætte en produktbogføringsgruppe op, og hvis man har 100 regnskaber, så skal man sætte det op 100 gange. Og det er en manuel opgangsgang. Jeg ved godt, at der er rapid start pakker, men at tage og udlæse osv., hvis man har en lille ting, der skal rettes. Når man arbejder med mange juridiske enheder, så er det bare et no-go. Og derfor er forretningsstyring en god ting. Ulemper. Jamen, vi kom lidt ind på det. Vi har nogle ting, specielt ressourcer og kreditorer, der peger hver deres sted hen i kontoplanen. Og det betyder redundans. Man får 2, for eksempel hvis at PVC bliver brugt af klienterne, og PVC bliver brugt af ejendomsadministrationsfirmaet Bogot, jamen så skal PVC ligge der 2 gange som klient. Som kreditor. Og det samme med ressourcer, fordi at de rammer op og ned, alt efter hvad det var for en opsætning, der var på de her ressourcer her. Så det er jo selvfølgelig, en ulempe, men omvendt så muliggør det, at man kan aktivere en stor del af Business Central til formålet, hvis man kan leve med det kompromis. Vi arbejder kun med regnskabsvalutaer. Man kan sige, at hvert selskab køber og sælger noget til en valutakurs, så det skal man så holde styr på selskabsniveau. Og det er ikke niveauet til forretningsstyring holder styr på de valutakurser, der er per regnskabsniveau. Så hvis man arbejder med det, jamen så er det en konventionel opsætning, man er over i, hvis man insisterer på det. Ingen lagerværdiposter. Jamen de her lager, når man køber noget ind, og så man skal holde styr på lagerbeholdningen, værdien af den lagerbeholdning, så bliver der skabt noget, der hedder lagerværdiposter i Business Central. Og det er alt efter, hvilken rækkefølge man tager de ting ud af på lageret. Og der kan man sige, at det fungerer jo også per juridisk enhed. Den her, den tager det her ud, og den her, den tager det her ud. Og så har de den lagerbeholdning på det, og så har de den lagerbeholdning på det. Det understøtter vi altså heller ikke. Vi håndterer den varetype, der hedder tjeneste, og den skaber ikke de problemstillinger i finansen. Hvis det er sådan, at man har de ting, at man vil have en lagerbeholdning, man vil lave en indkøbsklæde osv., så kan man godt det. Så er man bare over i den blå konfiguration, altså den konventionelle konfiguration, og så mister man de fordele, som forretningsstyring derimod giver. Så det er sådan noget med yin og yang, og hvad der passer til en. Man kan godt kombinere tingene, så hvis man grupperer nogen inden for det, vi kalder en forretningsstyringskløjster, det kunne være klienter, et administrationsfirma, og så kunne man have et facility management selskab ved siden af med de problemstillinger, der ligger i, at hvis de skal holde styr på en lagerbeholdning. Så det er ikke systemmæssigt, at det er afgrænsende. Det er mere, hvad ligger der inde i forretningsstyringen, og hvad ligger der uden for forretningsstyringen. Det kan også godt have nogle holdingselskaber. Det kan også være, at det ligger helt uden for forretningsstyringen. Så har de bare ikke en regnskabsrolle, som vi så. Jamen, det her, det er nok det sidste, jeg vil sige, og for at runde af, så vil jeg sige tak for at høre med. Det var en lang session, og jeg håber, at det giver værdi, og jeg ved, det er en utraditionel session, fordi den var afgrænset til relationen mellem administrator og klient. Tak for at se med.